Jeg hedder Felix. Jeg går på fjerde hovedforløb som EUX-tømrer. Jeg har valgt EUX-uddannelsen, fordi at jeg godt kan lide kombinationen ved at både gå på den gymnasielle del og have erhvervsdelen. Jeg har haft grad af kæl. Har ikke haft den i to omgange? Altså, hvor jeg har haft kæl på det ene, og så... Kæl på første hovedforløb, så har vi grader her på anden nu her. Jeg hedder Johan. Jeg er på anden hovedforløb på tømreruddannelsen. Jeg valgte at blive håndværker, fordi jeg godt kan lide at arbejde udenfor og arbejde med hænderne. Og jeg blev lidt træt af at sidde inde på skolebænken i et lukket lokale. Jamen, vi har jo de her fem hovedforløb i løbet af den her uddannelse. Og det er egentlig meget rart, fordi vi kommer ind på skolen i det er fem perioder af seks uger, hvor vi ligesom kommer ind og får den teoretiske viden bag det her. EUX-uddannelsen er opbygget således, at du starter på et grundforløb, der var et år, ligesom en normal EUD-tømmer. Grundforløbet ligner hinanden, så du går i klasse med andre EUD-tømmer også i det her første år. Kommer du et halvt år ud i praktik eller i, på skole på hovedforløb, du kommer på tre hovedforløb, og så det fjerde hovedforløb, som er din svendeprøve. Så skal jeg lige den til. Uddannelsen i sig selv, den er god, på grund af, at jeg får det her break mellem arbejdslivet og skole. Så jeg får stadig mit ungdomsliv ved at gå på Lønmark, så man får det der gymnasieliv stadigvæk. Sammen med arbejdslivet. Det, der gør mig glad ved at være tømrer, det er, at vi arbejder under det med, at vi siger frihed under ansvar. Så vi har ligesom vores egen måde, og vi vil lave de her forskellige projekter på. Jeg bliver student her til januar, og så skal jeg lige et halvår i praktik, hvor jeg så skal ind på mit sidste hovedforløb og op til min svendeprøve. Når jeg så engang er færdig, så står jeg både med en studenterhue og et svendeprøve. Og så vil jeg rigtig gerne uddanne mig videre som bygningskonstruktør og, eller ingeniør. Det har jeg ikke fundet ud af helt endnu. Og den uddannelse, EUX-uddannelsen, den ligger meget op til det, fordi at du både får skoledelen og får det praktiske. Så kan vi se, om den er ens. Så ser det smukt ud.